Hej, jeg hedder Jonas, og jeg arbejder i Codas medlemsservice. Som medlem af Coda skal du registrere de musikværker, som du har skrevet. Har du skrevet hele værket selv? Jamen så giver det sig selv 100% af rettighedsandelene går til dig. Har du derimod skrevet musik og eller tekst sammen med nogen, eller har nogen arrangeret eller oversat dit værk, så skal du i din værkregistrering fordele rettighedsandele afhængig af, hvilken indsats I hver især har gjort i skabelsen af værket. Herudover har du eller en af de andre rettighedshavere måske en aftale med et musikforlag, som også skal afspejles i fordelingen af andelen. Der er nogle overordnede rammer for, hvordan du kan fordele rettighedsandele på et værk. Dem vil jeg nu gennemgå og give dig nogle eksempler på de mest typiske standardfordelinger. Har du medvirket til at skabe et værk, som indeholder både tekst og musik, så skal du i din fordeling af andel tage højde for, at den samlede komponistandel på et værk minimum skal være 25% og maksimum må være 75%. Dette er i alt og uafhængigt af, hvor mange rettighedshavere, der har medvirket til at skabe værket. Nøjagtigt den samme ramme gælder for den samlede forfatterandel, som igen minimum skal være 25% og maksimum må være 75%. Har du haft f.eks. en arrangør eller en oversætter til at bearbejde dit værk, så har du mulighed for at tildele dem henholdsvis en arrangørandel eller en oversætterandel. En arrangør eller oversætterandel kan være alt mellem 0 og 16,67% og gives efter udspil fra de oprindelige rettighedshavere af tekst og musik. Coda opfordrer til, at du tidligt samarbejder med eventuelle arrangører og oversætter aftaler om, og i så fald hvor mange andele, du vil afstå til disse inden for rammen af Codas fordelingsregler. Arrangør- og oversætterandelen kan tilsammen maksimalt udgøre 16,67%. Har du eller nogen af de andre rettighedshavere på værket en aftale med et musikforlag, så kan forlaget efter danske standarder få op til 33,33% af de fremførselsandele, som tilhører de autorer, som de har aftaler med. Dog kan den samlede forlagsandel være op til 50%, når autor og forlag desuden har aftale med et udenlandsk subforlag. I din værkregistrering skal du fordele andelene for både dine fremførsels- og dine mekaniske rettigheder. Fremførselsrettigheder er de rettigheder, der er forbundet med anvendelsen af din musik i det offentlige rum, f.eks. ved koncerter eller i radio og tv. Mekaniske rettigheder vedrører kopiering, indspilning og fremstilling af eksemplarer af dine musikværker. Det kan f.eks. være, når din musik udgives på CD eller uploades på nettet. Ofte vil andelene fordeles ens mellem ophavspersoner for begge typer rettigheder. I de tilfælde, hvor der kun er én autor på værket, kan forlagsandelen udgøre op til 50%, men er der flere autorer på værket, vil forlagsandelen ikke kunne overstige 33,33%. Inden for disse overordnede rammer skal fordelingen af rettighedsandele fordeles, så den mest præcist afspejler virkeligheden i forbindelse med skabelsen af værket. Fordeles rettighederne lige mellem rettighedshaverne, så kaldes det en standardfordeling. Ellers vil der være tale om en aftalt fordeling, og en sådan kan altså finde sted, når der er enighed om det inden for minimum- og maksimumsgrænserne. Det er vigtigt, at alle rettighedshavere på et værk accepterer fordelingen, inden værket registreres. Det er vigtigt, at du er opmærksom på, at forlaget selv registrerer deres andel. Det vil sige, at du som komponist eller forfatter skal registrere 100% af værket uden forbehold for, hvem forlagene skal have andel fra. Dette rettes efterfølgende i forbindelse med forlagenes egen registrering. Du skal også vide, at man ikke selv kan fordele rettighedsandelene på arrangementer og bearbejdelser af frie værker. Frie værker er betegnelsen på værker, hvor ophavspersonerne har været døde mere end 70 år. Her vil du skulle registrere værkerne uden fordeling, og så eventuelt sende ud eller noget materiale til Coda, der derefter fordeler andelene i overensstemmelse med Codas regler på dette år. Vi skal nu se et par eksempler på typiske standardfordelinger. Skal en komponist og en forfatter lave en standardfordeling på et værk, så vil fordelingen være 50-50. Dette er uanset om en har skrevet musik og en har skrevet tekst, eller de begge har været med til at skrive både tekst og musik. Rollerne markeres ud fra rettighedsandelen. Har en arrangør bearbejdet musikken på et værk, og blev tildelt den fulde arrangørandel på 16,67% af værket, så vil fordelingen af rettighedsandelen se sådan her. Er der f.eks. flere arrangører på et værk, så skal de dele arrangørandelen. De kan altså tilsammen få op til 16,67%. Procent.
har en af rettighedshaverne en aftale med et musikforlag, som vil forelade en standardfordeling på få op til 33,33% af fremførselsrettighederne og af de mekaniske rettigheder, af en ene rettighedshavers 50%. Så vil fordelingen af rettighederne se sådan her ud. Forlaget får altså en tredjedel af rettighedshaverens 50%, det vil sige en fremførselsandel og en mekanisk andel på 16,67% af det samlede værk. Der er altså mange forskellige måder at fordele rettighedsandelene på et værk, inden for de overordnede rammer. Det vigtigste er, at fordelingen så vidt muligt afspejler virkeligheden, og at de internt er enige om, hvordan rettighederne skal fordeles. Tak fordi du kiggede med.